1 tur, Lisen med 200 hesten, og Torben Jakobsen Sivi VTI'er. Et godt stykke over 200 heste skriver han. Og der var tidligere timer, der hedder 1361, 1369 med siden af den. Og den kom godt fra den golfen. Og ryger fra dernede af. Og lad os se. Og den var højre bane, den kom først. Og han klarede den på 14, ringen næsten, og med 164,5. Og